stikker den af. Hvor lang tid kommer det til at tage? Jeg tager det stille og roligt om hyrden der. Her er iskold. Prøv at se den store med hornen der. Åh, nu vælter de hegnet derhen. Uden de hunde der bliver totalt på skiden. Prøv lige at tjekke det horn, den der har. Hold da fest. Er der nogen, der ved, hvad vej de skal? Skal de op ad bjerget eller ind i lastbilen? Men det er ligesom, de ved det godt, at vi ikke må gå. Altså, ellers var de jo styrt af hos. Så er der styr på den igen. Kommer hunden. Du stikker af, det må du ikke. Du er totalt træt, den der hund der. Ja. Så bliver man utilfreds, hvis man begynder at få dem ud af. Den er stor, den der. Pas på den. Den bider dig i foden. Ej, hej. Det er fordi de larmer. Skal det gå så tæt? I skal ikke spise, I skal gå. Prøv at se den der kæmpe vædder, der er klokke på, som faktisk er rimelig stor. Nu skal det ikke spise min cykel. Det var derfor, du tog din op. Nu hopper der et får op. Ej, gå væk fra min cykel. Ej, fuck af. Nu skal det begynde at spise min e eller sådan noget. Okay, er de sultne eller hvad? Gå lidt dernede, altså. Okay, hvor mange får har han lige? Der er en hund til nu. Thank you.
Kæft, de har respekt for den der... den bandit der. Kigger! Åh! Oh. Hvad? Kigger! Det der hegn, det var bare lige sådan lidt, de har med. Nå, så det ikke fisse af til naboen. Der var lort ud over hende. Den er lidt... den kan godt lige nappe lidt til den, den der.